Techsoft er grundlagt tilbage i 1991 med fokus på automation og digital engineering. Med over 30 års erfaring i branchen kan vi tilbyde unikke løsninger inden for transport- og logistiksegmentet. Techsoft har altid haft utrolig dygtige og kompetente softwareudviklere, og med vores know-how inden for transport- og logistiksegmentet, der har vi truffet en strategisk beslutning om at tilbyde turnkey-løsninger inden for det her segment. Vi har netop løst en spændende case hos Bestseller, hvor vi har implementeret et inbound sorteringsanlæg. Jamen, det har været rigtig godt at arbejde sammen med Techsoft, synes jeg. Altså, det har været en professionel tilgang, god vejledning, stor fleksibilitet. Vi har fået det aftalte, der er blevet lovet hele omfanget af projektet, men også leveret inden for den aftalte tidsramme. Det er en forudsætning i den her branche at kunne levere en høj oppetid, og derfor har vi valgt at teame op med udvalgte partnere. Vi bruger standardkomponenter fra Intel og SIG for at kunne imødekomme de høje krav til oppetid. Kunderejsen tager afsæt i vores kvalitets- og ledsystem. Vi har fokus på at få afdækket jeres behov. Efterfølgende så udarbejder vi en digital tvilling, hvor vi også tester vores software op imod for at sikre den kvalitet, vi leverer, inden vi går på site. Holdt op imod vores manuelle proces, når vi tømmer container, så er vurderingen, at det er nok i hvert fald en halv gang hurtigere med anlægget her. Det er den ene af tingene. Et andet, det er, at vi bruger færre medarbejdere, når vi tømmer en container på sorteren. Og en tredje ting, det er, at arbejdsmiljøet generelt er meget bedre omkring sorteren for vores medarbejdere, da det er jo faste arbejdspladser ved hver sliske, så det er jo indrettet med løfteudstyr. Skalerbarheden består i, at vi hurtigt kan tilføje ekstra inbound-linjer. Det vil også være muligt at tilføje en vægt- eller RFID-tunnel. Og hvis Bestseller ønsker det, så har vi også mulighed for at tilføje en outbound-linje og ekstra afkast, hvis nødvendigt. Hvis du er interesseret i at vide mere eller har et lignende behov, så tøv ikke med at række ud til mig eller en af mine kollegaer.